Hej alle sammen, og velkommen til det her episode inden for mit helt andet survival server. Ja, jeg gad ikke at starte helt fra starten, fordi det tror jeg ville være lidt kedeligt. Så vi ser lidt rundt her på den her server. Herinde, der har vi lavet 2 sanger her. Og så en kiste med alle mulige ting. Og så den her kiste. Bum. Så har vi den her. Ja, jeg har kun en af dem. Men jeg tænker også, vi skal ned og mine i det her episode. Ja, men der kommer flere episoder af det her. Hvor skal det? Jeg beholder bare nu. Så, ja. Vi skal simpelthen udspinde. Ja. Hvor står der? Hjemme. Ja, men altså. Jeg tænker på, at vi skal nu. I skal også se en af mine venners hus. Han bor derovre. Jeg tænker lige, vi går og kigger. For han har skaffet noget nyt. Ja. Vi går lige herover. Så er det det der med. Ej, det behøves vi ikke. Det er lige herover. Det er det der. Start derovre. Det der stenhus, I kan se, det går bare lægger en lille smule. Der er døde. Jeg går lige herover. Går på med. Så, og helt ved. Så har han sådan et lille, så har han sådan en hel masse ting her. Han er ikke specielt meget. Så jeg har lidt hjælp på lidt med det, så jeg har lavet det her om. Ja. Jeg hjælper ham lidt smule med det her. Så. Og så er der her noget. Det, jeg ved ikke om jeg må vise det. Jeg tror ikke jeg går derind, for det må jeg sikkert ikke. Gå ned til ham. Nogen der ned. Det kan man ikke se. Nej, det kan vi ikke. Askers kontor. Der er også et lille kontor herovre. Ja. Mugis kontor. Fordi jeg hedder Magnus. Så har jeg en lille jacuzzi her. Og så har jeg nogle ovne. Jeg tænker også lige, at vi skal tage kullet med. For jeg bor her ikke mere, så jeg kan lige skubbe bare til det med. Bum. Så. Og det her, det er lidt lige meget. Men så. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal lave lige nu, men vi kan bare prøve at lave et eller andet. Jeg tænker, at den her video kommer tilbage 7 minutter. Men ja, det kommer tilbage. Den kommer til at være 7 minutter. Og lidt mere, hvis jeg kan, hvis jeg gider. Og ja. Man skal ikke lave YouTube før man bare vil have penge og alt muligt. Gør fordi man synes det er sjovt. Så. Det er noget redstone der. Her har vi boet en gang. Men det gjorde vi ikke mere. Så jeg tænker lige, at jeg skal vise lidt herinde. Nu kunne jeg bare sprunget. Ja. Ja. Det her. Det er simpelthen for godt. Jeg tænker lige, vi tager dem alle sammen med. Der er nogle af dem, der hedder Vien Burda, ellers er der et eller andet, der har taget dem alle sammen. Bum, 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 bum. Sådan der. Er der noget kul i ovnen, som vi har glemt at tage med?
Nej. Så derovre har der været en netterhotel, og her har der været en lille farm. Og så her, der har der været en kiste, men nu har vi flyttet den over til her. Men vi bruger den ikke rigtig til mere. Så jeg godt lide, at vi kan tage det her med, hvis jeg lige bliver sulten og ikke har noget mad. Ja, jeg tænker, at vi skal tilbage nu og se, hvad der skal. Så ja, så vi skal bare tilbage og mine. Så ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal lave i det her episode. Det skulle være sådan en rundvisning episode inde på serveren. Men jeg er bare aldrig god til at finde vej til nogle steder, så det skal det ikke rigtig. Jo, det kan godt være, det er sådan en rundvisning, men så skal jeg spise her inde i hulen. Ja, jeg gør det her. Så skal vi her. Bum, bum. Så har vi sådan en lille fin nettaftale her. Lige fint. Og så er det... Au. Her var det knæet. Så er det min dernede. Ja. Ja, og så skal man bare... Kan man lave chestplate? Jeg prøver. Det var så fedt. Men jeg tænker lidt, at det var det for det her episode. Så næste gang, så kommer der nogle af mine venner med. Ja. Så I må have mange tak, fordi I så som med. Håber jeg har nyt videoen. Hvis I skriver et dislike, så man kan skrive i kommentarerne, hvad vi har gjort forkert, hvad jeg har gjort forkert, så jeg kan ændre det til en anden gang.